Jeg skal nu lægge garn til side for at slå maske op, og jeg holder garnet sådan her, og så tager jeg garnet rundt 2 gange per 10 masker, jeg skal slå op i min størrelse. Så nu har jeg slået 10 masker op. 20, 30 og så videre. Nu skal jeg slå min maske op, og jeg har det garn, som jeg lige har lagt til side, og så har jeg garnet fra min garnnøgle. Det første jeg skal gøre, det er at slå den første maske op, hvor jeg krydser mit garn sådan her, tager 2 fingre op igennem den lykke, går om og griber fat i garnet og trækker op. Nu har jeg slået den første maske op, som jeg sætter fast på pinden. Strammer en lille smule til, ikke for meget. Efter jeg har slået den første maske op, så tager jeg 2 fingre, går ind her og lader garnet ligge her imellem mine fingre. Så nu har jeg et greb, der ser sådan her ud. Nu skal jeg slå min maske op. Og det jeg gør, det er, at jeg går ned her under tommeltotten, griber fat i garnet, går op og griber fat i garnet, jeg løber ned fra min venstre pegefinger og trækker garnet med tilbage bag igennem hullet der. Så har jeg samme position igen. Jeg går nedenom ved tommeltotten, går op og griber fat i garnet, der hænger ned fra pegefingeren, og trækker garnet med tilbage igennem. Nu har jeg slået 3 masker op, og jeg fortsætter med at slå masker op så mange gange, som der står angivet i opskriften i din størrelse. Jeg har nu slået mine masker op, og jeg skal nu til at starte på min rib. Først skal jeg lige sikre mig, at alle maskerne ikke er snoet. Så jeg lægger lige alle maskerne den rigtige vej ned, sådan der. Derefter så skal jeg strikke med det garn, som går ned i garnnøglen, så altså ikke den korte snor her, men den anden. Og det jeg gør, det er, at jeg med min venstre hånd griber fat i den venstre pind her, og lægger garnet på min højre pegefinger, og lader resten af garnet ligge hernede igennem. Og nu skal jeg til at strikke med min højre pind, og den første maske her i ribben, den skal altid tages vrangløst af med garnet foran arbejdet. Og det gør jeg ved det med, at garnet skal ligge foran arbejdet, det vil sige, at garnet skal ligge foran min højre strikkepind, når jeg går vrang ind i den første maske her. Og når jeg går vrang ind, så er det fordi jeg går ind fra højre side mod venstre i den første maske. Så trækker jeg masken af uden at strikke den, og lader garnet fra garnnøglen glide om bagved, sådan der. Nu har jeg taget den første maske vrangløst af. Nu skal jeg begynde at strikke enkelt rib her på vrangsiden af mit arbejde, og enkelt rib består af en retmaske og så en vrangmaske. Og en retmaske, den strikker du ved at gå ind fra venstre side i masken, så det ser sådan her ud. Så går du om og griber fat i garnet, trækker garnet med tilbage igennem det hul, du lige gik ind i. Og så lader du garnet glide over på din højre pind. Nu har du strikket en retmaske. Nu skal du strikke en vrangmaske. Og en vrangmaske strikker du igen ved at lægge garnet over på din højre pind, sådan her, foran din højre pind. Og så går du vrang ind, altså fra højre mod venstre, ind i masken. Og nu laver jeg en manøvre, der ser svær ud, men du bliver ret god til det meget hurtigt. Så jeg har garnet foran min højre pind, jeg går ind fra højre mod venstre i masken, og så går jeg om og griber fat i garnet ved min venstre pegefinger og trækker den med ind igennem hullet der igen og trækker garnet over. Nu har du strikket en vrangmaske, og jeg går lige tilbage og viser det en gang til. Jeg viser lige igen, hvordan man laver en vrangmaske. Du tager garnet foran pinden, du går ind fra højre mod venstre i masken, så går du om og griber fat i garnet og trækker garnet med tilbage igennem hullet her. Så har du lavet en vrangmaske. Så du har taget en maske løst af, strikket en retmaske og en vrangmaske. Nu skal du strikke en retmaske igen, hvor du går ind fra venstre mod højre i masken. Går om og griber fat i garnet og
og trækker garnet med tilbage igennem hullet. Nu skal du strikke en vrangmaske igen, så du lægger garnet foran arbejdet. Gå ind den her vej, og går om og griber fat i garnet, trækker garnet med tilbage igennem hullet. Og sådan fortsætter du hele pinden. Jeg har nu strikket rib næsten hele min første pind, som er min vrangpind. Og måden jeg kan genkende på, at det her er min vrangpind, det er, at den her tråd herfra, da vi slog masker op, den ligger i højre side af mit arbejde. Og det vil den altid gøre, når du er på vrangsiden. Nu skal jeg strikke den sidste maske, som i mit tilfælde skal strikkes ret. Det der er jeg nået til i min rib. Den der maske var vrang, og den her er ret. Og når du strikker frem og tilbage, så strikker du først en pind frem. Og nu skal du vende arbejdet og strikke tilbage til der, hvor du kom fra. Og når du strikker tilbage, så har du strikket 2 pinde. Så hver gang du strikker fra den ene side til den anden, så har du strikket 1 pind. Så nu skal jeg i gang med min anden pind, som er fra retsiden. Og jeg kan se, at jeg er på retsiden, fordi den her pind fra min opslagskant, den nu ligger i venstre side. Så nu er jeg på retsiden. På retsiden, der skal jeg tage den første maske ret løst af med tråden bag arbejdet. Så når jeg tager den ret løst af, så går jeg ind i masken fra venstre mod højre og trækker den af uden at strikke den, mens garnet bare ligger her om bagved. Og nu skal jeg strikke enkelt rib. Og det der er meget vigtigt, når man strikker rib, det er, at man strikker ret over retmaskerne og vrang over vrangmaskerne. Så det kræver altså, at man kan genkende de her masker. En retmaske, som det er den, der ligger lige her, den kan man kende ved, at der er et V her. Lige her. Der er der et V, og det betyder, at man skal strikke den ret. Nu kommer vi til en vrangmaske, og den har ligesom sådan en boble her foran. Noget garn, der ligger på tværs, så man kan gå ind i med strikkepinden. Det er en vrangmaske. Det kan du se, der ikke er på den maske herover. Og lige til at fokusere her. Du kan se, den her maske, der er der ikke sådan en boble foran. Der er til gengæld bare et lille V, hvis man kigger godt efter. Og herover der ligger der sådan en boble foran. Og det gør der altså også ved den næste her. Der, nummer 3 maske her, der ligger også en boble foran her. Så den her maske er en vrangmaske, og den skal jeg strikke vrang. Og retmasken er meget tydeligere. Der er et V. Og den skal strikkes ret. Så der er en vrangmaske her. Med sådan en boble foran. Og den skal strikkes vrang. Så du strikker altså ret vrang hele tiden. Men det er vigtigt, at du strikker ret over retmaskerne og vrang over vrangmaskerne. Jeg har nu strikket det antal centimeter rib, som opskriften angiver, og nu skal jeg starte på mit retstrikkede stykke, som også kaldes retriller. Du strikker retriller ved udelukkende at strikke retmasker på både ret- og vrangsiden. Så den første maske skal bare strikkes ret nu, den skal ikke tages løst af på nogen bestemt måde, den skal bare strikkes ret. Og så fortsætter du bare med at strikke ret her på den ene side af pinden, og når du kommer til den anden side af pinden, strikker du også bare ret. Så du strikker bare ret frem og tilbage, indtil du har strikket så mange centimeter retstrik, som der står angivet i opskriften i den størrelse, du strikker. Jeg har nu strikket det antal centimeter retriller, som at opskriften angiver, mål fra her, hvor retrillerne starter. Jeg er på retsiden, og det kan jeg se ved, hvis jeg lige zoomer ud en gang. Jeg kan se, at jeg er på retsiden ved, at min opslagssnor, den er her i venstre side. Så jeg er på retsiden, som jeg også skal være i opskriften. Og nu skal jeg lave indtagninger det antal gange, der står i opskriften. Og en indtagning laver du på følgende måde. Du har 2 retmasker her. Og du går ind i nummer 2 maske her. Og går igennem begge masker med din strikkepind. Går om og griber fat om garnet. Og trækker garnet med tilbage igennem begge masker. Så har du reduceret 2 masker til 1 maske. Nu skal jeg strikke ret helt ind til de sidste 2 masker her på pinden, som jeg også strikker
ret. Jeg har nu nået til de 2 sidste masker på pinden, som jeg også strikker ret sammen ved at gå ind i begge masker samtidig. Gå om og gribe fat i garnet og trække garnet med tilbage igennem begge masker. Sådan der. Så vender jeg arbejdet, og nu skal jeg strikke en pind, hvor jeg ikke laver indtagninger, men hvor jeg bare strikker ret hele pinden ud. Jeg skal nu lukke masker af til halsen, og jeg er på ret siden, hvilket jeg kan se ved, at tråden fra opslagskanten ligger her i venstre side. Det første jeg skal gøre, det er at strikke det antal masker ret, som der står angivet i opskriften, før at jeg skal lukke masker af, så det gør jeg lige først. Og nu skal jeg begynde at lukke masker af. Og masker af ved først at strikke 2 retmasker. Og så skal jeg tage masken, den anden maske på højre pind, og gå ind i den med min venstre pind. Og så går jeg ind faktisk lige og holder fast med min højre tommelfinger i den første maske, og så trækker jeg den anden maske hen over den første maske. Og nu skal jeg bare gentage følgende, at jeg strikker en ret maske, og så trækker jeg den anden maske hen over den første maske på højre pind, ved lige at holde lidt i den første maske, og trække den henover. Og det gør jeg det antal gange, der står angivet i opskriften i min størrelse. Nu har jeg lukket det antal masker af, som jeg skulle i min størrelse, og mit arbejde ser nu sådan her ud. Jeg har nogle masker herover, som er min højre strop. Og så har jeg nogle aflukkede masker her, og så har jeg den venstre strop. Og her har jeg det antal masker, som der skal angivet i opskriften, og man skal huske, at den maske på højre pind, den tæller med i det antal masker, man skal have til sidst. Men nu skal jeg bare strikke frem og tilbage på den her venstre strop i et par antal centimeter, indtil jeg skal lave udtagninger, som jeg viser om lidt. Og mens jeg strikker frem og tilbage på den her venstre strop, der hviler maskerne til højre strop, altså bare herover på wiren fra min rundpind. Jeg har strikket venstre strop i det antal centimeter, som der står angivet i opskriften i min størrelse, og jeg er nu på ret siden, hvilket jeg kan se ved, at snoren fra min opslagskant, den er her på venstre side, og den her pind fra ret siden, den skal jeg strikke ret hele pinden ud. Ups. Så jeg strikker bare retmasker. Og så vender jeg arbejdet. Og nu skal jeg strikke ret, indtil jeg har en maske tilbage på pinden. Her på vrangsiden. Og nu skal jeg lave det, der kaldes en nem udtagning. Og det laves ved, at du først går ind i masken fra venstre side, ligesom hvis du skulle strikke en ret maske. Og så tager du et greb, der ser sådan her ud, så du tager ikke ligesom at lade masken glide over. I stedet for så går du ind i det bagerste maskeled her, så du går altså ind i masken igen. Om bagfra går du ind i masken igen, griber fat i garnet igen, og trækker den igennem, og lader garnet glide over. Nu har du altså lavet 2 masker ud fra 1 maske. Og det skal du gentage det antal gange, der står angivet i opskriften i din. Jeg har nu strikket så mange udtagninger på den venstre strop, som der står angivet i opskriften, og jeg har brudt garnet, det vil sige, at jeg har klippet garnet herover, da jeg var færdig. Nu skal jeg strikke den højre strop næsten på samme måde, som jeg strikkede den venstre strop. Jeg tager en ny garnende i brug, så jeg lægger det nye garn på min venstre finger her, og så skal jeg gå i gang med at strikke. Og den første pind her, den strikker jeg ret hele pinden ud, så jeg nu er ude ved kanten af min vest igen.
Og med kanten af min vest mener det, at jeg er herude langs siden. Og nu vender jeg arbejdet og skal strikke ind mod halsen. Jeg har nu strikket den højre strop, ligeledes som den venstre strop, og jeg er på ret siden, hvilket vi kan se ved, at opslagskanten hernede i bunden er på venstre side. Jeg har her på min højre strop strikket retmasker her på ret siden, og så har jeg på vrangsiden lavet en nem udtagning her ved den første maske, sådan så der at jeg har lavet udtagninger, sådan så halsen bliver skrå. Og nu har jeg lavet alle de udtagninger, jeg skal, og nu skal jeg slå det antal masker op med lykkeopslag, som der står angivet i min størrelse. Og det skal jeg gøre i forlængelse af de her masker på min højre strop, som jeg lige har strikket her på retsiden. Og nu skal jeg slå masker op med lykkeopslag. Du laver et lykkeopslag ved at folde garnet sådan her, og sætte masken på pinden og stramme lidt til. Du folder rundt igen, sætter masken på pinden og strammer lidt til. Og det gør du det antal gange, der står angivet i opskriften i din størrelse. Nu har jeg slået det antal lykkeopslag op, som der står angivet i min størrelse, og jeg skal nu strikke maskerne på venstre pind i forlængelse af de her lykkeopslag. Så jeg trækker maskerne fra venstre strop hen, og så skal jeg strikke videre med det nye garn i forlængelse af lykkeopslagene. Så jeg holder mit arbejde sådan her, herover har jeg lykkeopslagene, og garnet fra lykkeopslagene har jeg på min venstre pegefinger. Og så strikker jeg blot ind i de her masker fra venstre strop. Og sådan fortsætter jeg med at strikke frem og tilbage over hele arbejdet nu. Jeg har samlet de 2 stropper, og jeg har strikket så langt, som der står angivet i opskriften, målt herfra, hvor jeg startede med at strikke stroppen, og herned til. Nu er jeg på retsiden, hvilket jeg kan se ved, at opslagskanten snor er her i venstre side. Og jeg skal på den her retpind, der skal jeg strikke ret hele pinden ud. Og når jeg skal strikke min vrangpind på den anden side, så skal jeg strikke en nem udtagning i den første maske, og den sidste maske på pinden, den der ligger helt herude. Jeg er nu på vrangsiden, og jeg vil nu lave den nemme udtagning, som jeg skal gøre på den første og sidste maske på pinden. Det gør jeg ved at gå ret ind i masken som normalt, trække garnet igennem, og så derefter ikke trække den her maske på venstre pind af endnu, men i stedet gå ind i det bagerste maskeled, gå ind i masken igen, gå om og gribe fat i garnet, og trække garnet med tilbage. Nu har jeg så lavet 2 masker i en maske, og jeg har ladet garnet glide over. Så fortsætter jeg med at strikke retmasker igen, og laver en nem udtagning på den sidste maske her. Jeg har nu strikket det antal centimeter jeg skal, og jeg skal nu til at strikke enkeltrib. Jeg er på retsiden, hvilket jeg kan se ved, at den her tråd på opslagskanten, den ligger i venstre side. Og når jeg er på retsiden, og jeg strikker enkeltrib, så skal jeg tage retmasken ret løst af, ligesom vi gjorde i step 2 i opskriften, da vi strikkede enkeltrib, ligesom vi skal gøre nu. Og nu vil jeg så strikke en vrangmaske, og en retmaske, og en vrangmaske osv. Og når jeg er på vrangsiden, så skal jeg huske at tage vrangmasken vrangløst af med garnet foran arbejdet. Jeg er nu nået til bunden af vesten, og jeg skal nu lukke af, ligesom jeg tidligere har gjort også. Så jeg strikker 2 masker ret, og så tager jeg den første maske på højre pind og trækker hen over den anden maske på højre pind. Og så strikker jeg en maske mere. Så jeg skal hele tiden have 2 masker på højre pind, før jeg trækker den første maske hen over den anden maske. Og jeg holder lige fat i den første maske med min højre tommeltot her. Sådan der. Nu er jeg kommet til de sidste masker her, og jeg vil lige give et tip. Jeg lukker lige af, så jeg har 2 masker tilbage. Og for at få en pæn kant til sidst, så sætter jeg lige masken på højre pind over på venstre pind igen. Og så strikker jeg de 2 sidste masker her sammen, for at få en lige kant til sidst. Jeg trækker garnet ud. Nu har jeg en lige kant herover. Jeg skal nu samle masker op til halsen, og jeg skal starte heroppe, og så vil jeg bevæge mig rundt.
Så jeg starter lige med at vende arbejdet lidt. Og så samler jeg den første maske op her i kanten til stroppen. Og jeg samler op mellem 2 riller. Og en ret rille, den består af de her buer, der går op og ned. Og det gør, der er også en bue her, der går op og ned. Så jeg samler op imellem 2 buer, som så er her. Så jeg tager pinden igennem om på den anden side. Så tager jeg en garntråd, som jeg lægger om bag arbejdet, som jeg snor rundt om garnet, om pinden, undskyld. Og så trækker jeg garnet med ud igennem. Det kan godt lige drille lidt her i første omgang. Sådan der, så trækker jeg garnet med ud igennem. Og så fortsætter jeg med at samle op i hver maske hele vejen rundt. Og hver maske, det vil sige i hvert V, du kan se der er et V her. Og der er et V igen herover. Så er der et V her igen. Så i hver af dem skal jeg samle en maske op. Så jeg går ind i et V der. Og så går jeg ind i det næste V, som ligger her. Tager pinden igennem, går om og griber fat i garnet. Og trækker garnet med tilbage igennem. Jeg samler op i hver maske hele vejen. Nu har jeg samlet alle masker op langs bagstykket her, og nu skal jeg samle op langs stroppen. Og her langs stroppen, der skal jeg samle en maske op per 2 masker i højden. Og det er sådan, at hver retrille består af 2 masker, så det vil sige, at hvis du samler op mellem hver retrille, så samler du op rigtigt. Så her er en retrille, her er en retrille, så samler op mellem hver retrille. Så det, du skal samle op i, det er igen de her V'er, der bare ligger den anden vej her. De ligger på langs her. Så jeg samler op i et V, går om og griber fat i garnet. Så går jeg ned til næste gang mellem 2 retriller. Og jeg samler op langs kanten her. Det er lidt svært at se, men der ligger også et V der. Du skal egentlig bare tænke på, at du skal samle op helt ud i kanten, så der ligger en maske på din pind her, som ligner 2 tråde. Og når du kommer ned her i bunden, hvor vi slår op med lykkeopslag, der skal du samle op i hver maske igen. Og over ved den anden strop skal du samle op i en maske per 2 masker i højden. Når du har samlet masker op hele vejen rundt, så sætter du en maskemarkør, der skal markere omgangsstarten. Der hvor du startede. Og så skal du strikke enkelt rib, og det gør du jo som sagt ved at strikke en ret maske og en vrangmaske. Og det gør du hele vejen rundt. Hvis du ligesom mig har en lidt for lang pind til de her få masker, der er på halsen i den her lille størrelse, som jeg strikker, så kan du gøre brug af Magic Loop. Og den teknik, den fungerer på den måde, at når jeg har strikket alle maskerne her på min venstre pind, så trækker jeg wiren ud et vilkårligt sted igen mellem maskerne. Sådan her. Og så trækker jeg maskerne frem på min venstre strikkepind, så jeg kan strikke dem. Jeg har en mere uddybende forklaring på vores YouTube-kanal, hvor du skal søge på Magic Loop. Jeg har nu strikket det antal centimeter rib i halsen, som der står angivet i opskriften, og jeg skal nu lukke løst af. Jeg kan lukke løst af ved at gøre, ligesom jeg tidligere har gjort i opskriften, når jeg skulle lukke af, ved at først strikke 2 retmasker og trække nummer 2 maske på højre pind hen over den første maske på højre pind. Det er dog ikke det, jeg vil gøre nu. Jeg vil i stedet for give et andet tip, som du kan bruge, når du vil lukke masker løst af. Og det du skal gøre, det er, at du skal starte med at strikke 2 retmasker. Derefter så skal du sætte den venstre pind ind i de 2 masker på højre pind, sådan her. Og så tager du din højre pind, griber fat om garnet på din venstre pegefinger og trækker garnet igennem de 2 masker. Ups, den glippede lige. Sådan der. Og sådan fortsætter du, hvor du nu gentager
med at strikke en ret maske, så du har 2 masker på din højre pind, og du tager den venstre pind ind i de 2 masker, går om og griber fat i garnet på venstre pegefinger med højre pind, og trækker garnet igennem de 2 masker. Sådan her får du en meget løs aflukning, sådan så du sikrer dig, at vesten eller sweateren bliver nem at tage over hovedet. Til sidst, når jeg har 2 masker tilbage, så lukker jeg også bare de 2 sidste masker af, og nu klipper jeg en lang tråd, som jeg kan sy med, og trækker den lange tråd igennem her, og så er jeg klar til at sy om lidt. Jeg skal nu sy halskanten ned, så tråden fra der, hvor jeg lukkede den sidste maske af, den har jeg sat fast i en uldnål her. Og nu skal jeg sy, så halskanten kommer til at ligge dobbelt, sådan her til sidst. Jeg starter der, hvor min tråd er, og så skal jeg zoomer lige en gang. Så skal jeg starte her på retsiden med at tjekke, hvor jeg er. Jeg er her ved en linje vrangmasker, og så skal jeg sikre, at jeg syr det rigtige sted. Så hvis jeg lige følger den her vrangmaske ned, og tager uldnålen igennem og kigger på bagsiden, så kan jeg se, hvor jeg skal sy. Og jeg skal sy igennem den her retmaske her ved den her kant, hvor jeg samlede maskerne op. Så det er så gennem den her retmaske, jeg skal sy i enden af den i opslagskanten. Så jeg syr og trækker tråden igennem. Nu fortsætter jeg ved den næste retmaske, som er den her kant, som jeg syr igennem herop. Og det vil sige, at det er vrangmasken her på den anden side, så jeg skal for enden af vrangmasken sy fast. Og jeg skal passe på, at jeg ikke stramme for meget, fordi så vil kanten blive meget stram, og det vil være svært at få trøjen eller vesten over hovedet. Og sådan fortsætter hele vejen rundt. Nu er jeg nået til en linje vrangmasker her, og i enden af den syr jeg, og så syr jeg fast i den næste retmaske her for enden af den, og sådan fortsætter jeg hele vejen rundt, og jeg passer på, at jeg ikke sy for stramt. Jeg skal nu samle arbejdet på min vest eller sweater, alt efter hvilken opskrift du er i gang med, og jeg skal samle arbejdet på det bredeste stykke, her efter ribben, hernede, og herfra, og herop til, hvor du har lavet indtændinger eller udtændinger. Så det er det her stykke, vi skal samle ved hjælp af maskesting i retstrik. Og inden vi går i gang med at sy de 2 sider sammen, så skal vi lige kigge en gang på arbejdet. Det er sådan i retstrik, der har du, hvis vi kigger på den linje her, så har du nogle masker, der vender opad, og du har herefter en maske, der vender nedad. En bue, der vender op, og en bue, der vender ned. Op, ned, og her udkanten er der en maske, der vender op. Og hvis vi starter i højre side med at finde den første maske her efter ribben, helt herude i kanten, så ligger der en maske, der vender opad her. Ups, skal jeg lige have fanget sådan der. Der ligger en maske helt herude i siden, der vender opad. Og så tager jeg mit arbejde på den anden side, og fordi den her, den vender opad, og jeg er gået ned i den nedefra, så jeg gik nedefra og ind i den her maske, eller den her bue, der vender opad, og så har jeg over på den anden side af arbejdet, der skal jeg finde en bue, der vender nedad. Så her er en bue, der vender nedad, opad og nedad, og det er den første efter ribben her. Så, og her går jeg også ind nedefra i buen, der vender nedad, og så trækker jeg garnet igennem.
Og så skal jeg fortsætte ved den næste retrille, og der går over på højre side igen. Og det var herfra i masken, der vendte opad herover jeg gik ind. Så nu går jeg op i den næste, der vender opad, og det er den her. Og går herover på den anden side i den næste, der vender nedad. Og går ind i den nedefra, så der er en, der vender opad der, en, der vender nedad der. Og går igennem de to. Begge to går jeg ind i nedefra. Og jeg skal passe på med at stramme til, fordi så bliver arbejdet ikke usynligt. Så jeg skal bare lige lade garnet glide igennem maskerne. Og så fortsætter jeg herover på højre side igen. Så jeg gik lige igennem her lige før. Du kan se snoren går på tværs her. Så nu skal jeg gå op i den næste bue, der vender opad. Og det er den her. Så den går jeg igennem nedefra. Og så går jeg over i den næste bue her på den modsatte side, som vender nedad. Den ligger her, for sidste gang gik vi igennem den her. Herude. Vi kan se, at garnet kommer opad der. Så nu skal jeg gå over i den lige opover, som er den her bue, der vender nedad. Jeg tager nålen igennem nedefra og trækker garnet igennem. Og jeg passer altså på med at stramme til, fordi så bliver det ikke usynligt. Men du kan allerede se nu, her hvor jeg har samlet arbejdet, at det bliver en meget usynlig samling. Og sådan fortsætter jeg hele vejen op. Til sidst, når du har samlet hele vejen op, så ser dit arbejde sådan her ud, og du har en lille ende, der hænger fra der, og en ende, der hænger fra der. Men det er altså meget usynligt, og de her buer er altså bare fortsat, selvom du har lavet en sammensyning. Så nu vil jeg hæfte de her ender. Og så vil jeg altså passe på med ikke at stramme for meget til her med den her, fordi så bliver det synligt, det arbejde, jeg har lavet. Og så vil jeg hæfte her på vrangsiden, så jeg finder en rille her, jeg kan følge. Og jeg går ned i rillebuerne, der vender opad nedefra. Og så trækker jeg garnet igennem. Og klipper. Efter jeg har samlet arbejdet her, så skal jeg samle masker op til ærmer, og jeg samler maskerne op på samme måde, som jeg gjorde ved halsen. Jeg skal dog samle en maske op per 2 masker i højden, og det vil i retstrik sige, at du skal samle op mellem hver retrille. Så her er der en retrille, og her er der en retrille. Samle op mellem der, mellem her, mellem her, mellem her, mellem her. Og det gør du både på den her side og på den anden side. Og du starter med at samle masker op hernede i bunden, hvor du samlede arbejdet. Så jeg går ind i en maske, går om og griber fat i garnet, og trækker garnet med tilbage igennem. Og nu skal jeg altså samle op i en mellem hver retrille, og der er en rille her og en rille her, så jeg samler op imellem der. Så en rille der og en rille der, så jeg samler op imellem der. Så en rille der og en rille der, samler op imellem, og det gør jeg hele vejen op. Og det sidste strikker jeg enkeltrib, ligesom jeg gjorde ved halsen, og lukker maskerne af med enten italiensk aflukning eller almindelig aflukning, hvilket jeg også har vist tidligere. Til sidst så skal du hæfte ender på din vest eller sweater, og det gør du ved at tage en uldnål i brug, og så går du ind i, når du gør det i enkeltrib, så kan du gå ind i de her små V'er, der ligger her på den højre side af hvert V, så der er et V her, og det er den højre side her, hvor jeg går ind med nålen, så går jeg ind i det næste V, så jeg snor ligesom uldnålen ind i de her V'er hele vejen op. Så trækker jeg tråden igennem, sådan der, og så klipper jeg tråden. Så.
nu er den helt usynlig. Og når jeg skifter de andre tråde, så vender jeg vesten eller sweateren på vrangen. Så tager jeg simpelthen en tråd ad gangen. Og tager uldnålen i brug. Og så finder jeg en rille retstrik. Der er en her, hvor jeg går ind i retrillerne sådan her. Så op fra og ned. Det gør jeg bare ned fra og op. Det gør jeg en del gange. Her på vrangsiden. Så trækker jeg tråden igennem. Retter en lille smule ud. Og klipper tråden. Og så kan du se her på retsiden, at man kan ikke se der hvor jeg har